Hej, det er vores film om en forandringsbane. Vi har en målgruppe af børn mellem 8 og 10 år. Det er SFO-børn. Og vi har et barn, som har ADHD. Til vores forandringsbane har vi forskellige steder, hvor de skal lave forskellige aktiviteter og bruge deres grønmotorik færdigheder, og vi har også nogle piktogrammer, som det viser på en konkret måde, hvad er det, at vi tænker at lave sammen med børnene. Dette aktivitet er kun en eksempel og en forandringsbane, så det er som en fiktiv aktivitet, hvor vi giver en idé i vores film om, hvad vi tænker på, at børn kunne godt vælge selv. Men det var meningen med vores aktivitet, at børnene, de kan godt se vores piktogrammer, og de bygger selv en forandringsbane med deres egne idé om, hvor tingene skal være. Eksempelvis, og så færdig. Så det var bare en idé. Sammenhæng. Vores målgruppe er for SFO-børn til 8-10-årige. Vi har 15 børn, 2 voksne, og så har det ene barn ADHD. Og så vil vi bygge en forhindringsbane sammen med børnene. Og at de hjælper os med at komme idéer, og vi bygger den sammen og pakker den ned sammen. Og så er det godt for f.eks. børn med ADHD med en forhindringsbane, hvor de kan være aktive, for de kan have en positiv effekt på deres ADHD-symptomer. Også de andre børn selvfølgelig, uden ADHD. Og så har vores mål, det er, at vi kommer til at rose børnene, når de hjælper hinanden selvfølgelig, og samarbejder, og at ADHD-børnene ikke, eller at alle børnene selvfølgelig ikke kommer til at føle sig udenfor. Men især at give dem en succesoplevelse, ikke? Så har vi inklusion, og det er jo meningen, at alle børn skal føle sig trygge, men de har nogle lidt svære forudsætninger, børn med ADHD, så de skal måske have lidt information om, at vi gør det her, de skal have det lidt mere struktureret og lidt mere planlagt, så de føler sig trygge. Og det skal jo være for alle, den her fysiske aktivitet, og de skal alle sammen deltage på lige fod. Og så er det jo bare vigtigt, at vi får motiveret dem rigtigt, og de hjælper med at bygge de der forhindringer, de så skal igennem bagefter, så de løser opgaven i fællesskab. Vi prøver at skabe sådan en social inklusion mellem deltagerne, og så har vi nogle forskellige forslag til hvad inklusion det kan være. Det er et stort emne. Vi prøver at snakke med dem om de har nogle idéer, for eksempel til nogle forhindringer. Det kan være at kravle over et bord, eller kravle under, eller op på en stol og ned igen. Og så prøver også for at få dem give medindflydelse i processen. Og så finder vi de der materialer, rekvisitter, vi skal bruge, og så hjælper de med at bygge forhindringsbanen, og der vil vi tage nogle billeder, og når den er bygget, som vi kan lægge ved, printe ud og lægge ved, ligesom piktogrammer. Så vil vi også gøre det, og det er mere for, at forældrene kan følge med i for alle børnene, lægge det op på Aula, så de ligesom kan følge med i processen, hvad har børnene lavet i dag.
Og vores tiltag til aktiviteten er, hvordan vi vil forberede den inden. Vi forklarer børnene, vi skal lave en aktivitet med forskellige ting, og så bygge en forhindringsbane. Så kort og kontant forklare om aktiviteten, så de forstår det. Vi vil også sørge for, at der er booket sportshal inde, så alt er på plads, og vi har det rigtige rum og lokale til at udføre aktiviteten i, og det rigtige materialer til at bruge til at lave vores forhindringsbane. Og efter vi så har de rigtige rekvisitter, bygger vi så banen sammen med børnene. Og det vil vi, for det første vil vi få forældrene også i Paula. Hvad for en aktivitet børnene så har lavet den dag. Og så de tegn, vi gerne vil se for børnene, når vi så har sat aktiviteten i gang, og de er i gang. At de hjælper hinanden med forhindringerne. Vi også vil ændre i sværhedsgraden, alt efter børnenes evner, hvis de synes, det er for nemt eller for svært. Og ja, bruge deres kompetencer og kommunikation med hinanden, hvad de har sagt, og så vil de så videreformidle det til os. Hvis der er nogen af børnene, der ikke deltager i aktiviteten, eller ikke vil deltage i aktiviteten, og har svært ved at følge med og støtte dem, så kan vi foreslå, at de springer en bane over. Og så være opmærksom på børnene og deres fysiske og motoriske niveau, alt efter hvad for nogle problemer de har udfordringerne. Om det er noget med armbevægelser eller noget med benbevægelser, alt efter hvad de lige har brug for at skulle forbedre og have trænet mere. Ja, og generelt sådan de motoriske dele, de bruger, så er det jo grovmotorik og balance. Er det det? Så har vi evalueringer, og der vil de 2 pædagoger jo observere hele processen og ret løbende det, der skal justeres. Og der bruger vi nogle forskellige teorier. Vi bruger yde, og vi bruger nuso for at regulere i aktiviteten. Der er nogle børn, der godt kan, og nogle, der ikke kan. Og så vil vi selvfølgelig høre børnene, om de synes, det var en spændende og sjov aktivitet. Se på deres mimik, om de synes, det var okay, om det var noget, vi kunne gøre en anden dag. Altså få deres feedback. Så kan man jo tage den op med de 2 pædagoger, der er på det her, om hvad skal vi ændre eventuelt og sådan noget. Men det er lidt svært, og er det tydeligt nok, hvad det er, at vi er gang i. Altså, og det kan man uddybe i de såkaldte 10 H'er. Og det er måske også godt, især med på sådan en, der har ADHD, så der er sådan lidt mere struktur over, og de ved, hvad der skal foregå. Og de 10 H'er, det er, hvad skal jeg lave? Og det er jo, har vi jo snakket om, vi skal lave en forhindringsbane. Hvordan skal jeg lave det? Det laver vi med puder, madrasser og bænke, hvad vi nu har til rådighed, og de rekvisitter materialer, vi bruger. Hvorfor skal jeg? Og det er jo for, at vi skal bygge en forhindringsbane, og det er jo også noget med at få børnene til at samarbejde, både sprogligt, men også så de skaber en bedre kontakt til hinanden. Og hvor jeg skal lave det, og det skal vi, og det er måske især de andre børn måske også interesserede i at vide, så har vi skrevet, det skal vi i morgen eftermiddag, så de ved, hvornår de skal det, så de ligesom har lidt struktur på, og det skal vi i morgen, så de kan glæde sig til det. Og hvor længe skal man så lave det? Jamen, det skal vi jo, indtil faktisk alle de har gjort det, de skal, fået bygget banen op, og alle sammen skal igennem på deres præmisser, om de har udfordret, eller om det er let for dem. Og hvad vi så... Ja, og vi har jo sagt det før, men hvem jeg skal lave det med, det er jo så de 14 eller 15 børn, og så er der 2 pædagoger eller power, og de går i en SFO, og de er på 8 til 10 år. Det er også mere så børnene, de får at vide, og det er ikke nogen store børn, som er meget mere fysisk udviklet end dem, eller det er ikke sådan nogle små på børnehaven.
Og hvad vi skal bagefter, jamen det er jo en meget god, der skal vi hjælpe med at lægge tingene på plads og rydde op efter os. Så de er også på læring i det, børnene. Give dem lidt sociale færdigheder. Og så er der et spørgsmål, der hedder, hvor skal jeg hen med det, jeg gør? Ja, og det er jo for, at de får styrket deres bevægelser, deres samarbejde mellem hinanden, de kommunikerer med hinanden, skaber nogle bedre relationer til hinanden. Ja, det var sådan set det, vores smilmodel, den går ud på, og og de 10 H'er, så vil vi snakke lidt teori. Godt. I forhold til vores aktivitet har vi gjort nogle overvejelser, og vi har også brugt nogle teori. Vi har valgt at bruge et sted, hvor det ikke er så meget lyd, og hvor vi har ikke så mange materialer, så det skaber ro på børnene, og også specielt på dette barn, som har ADHD, så han misser ikke, eller børn misser ikke deres koncentration i forhold til aktiviteter. Vi har brugt som teori, en af dem, det var Nuso fra Vygotsky, som siger, at som handler om, at børnene er på 3 niveau, hvor de kan ikke, næsten kan og kan gøre tingene. Så det er meget vigtigt, at vi observerer børnene og hjælper dem, hvis de har brug for hjælp. Og også, at vi, når det gentager mange gange det samme ting, så kan det gå selv. Så har vi brugt dette teori. I forhold til læringsposition, vi skal holde øje barnene, når de går i gang med at lave aktiviteter, og vi bruger foran, ved siden af og bagved. Hvis de barn har brug for mere hjælp, vi kan vise dem, og vi kan hjælpe dem på, hvordan de skal lave en aktivitet. Og til sidst er det meget vigtigt, at vi ruser barnene, og vi giver dem belønning til dem, ligesom en krystalmærke. Og på den måde de bliver motiveret til at gøre aktiviteter på en god måde.